Som ambientsat er jeg koblet introduceret til kælderen, og jeg må sige, at jeg er jo en lille smule mørkeret og ikke særlig vild med at gå derind. John Christensen han siger, at man kan godt opleve, at der dukker mænd op pludselig bag ens ryg. Jeg tænker lidt på nattevagten, som jeg så i min teenage-år med Bro. Men man er jo ikke journalist for ingenting, så nu vil jeg udfordre mig selv, og uden pen og papir og kun med kamera vil jeg gå ind i kælderen og se, hvad der foregår. Nu står jeg så på hjørnet ved radiologisk afdeling. Det, der egentlig er mest grænseoverskridende, det er at snakke i forhold til, at der kommer en masse folk. Men der er mange hernede, for det er faktisk ikke så uhyggeligt, som jeg lige havde forestillet mig. Nu er jeg så kommet ud på en gang, hvor her er faktisk en lille smule hyggeligt. Rimelig stille. Der er ikke rigtig nogen mennesker. Utrolig meget vasketøj. Man kan bare forestille sig, hvad der kan være hernede af ting. Nu står jeg jo ved en korsvej. Det kan jo tolkes på mange måder. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad for en vej jeg skal vælge. Men skal det være grøn eller gul tale, eller hvad Ulrik Thomsen nu sagde? Så nåede jeg op til Snedker og Skilteværkstedet, som er her inde bagved. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad de laver. Men det ser lidt travlt ud, så jeg tror faktisk ikke, jeg vil gå derind. Måske skal jeg bare gå videre. Jeg tænker faktisk på, om jeg måske skulle lave min nummer 2 videofilm i Snedker og Skilteværkstedet, nu hvor jeg går her. Fordi, hvad laver de egentlig? Det er jo det. Nu er jeg tilbage igen. Administrationsbygning og home, sweet home. Det var ikke så farligt, som jeg havde troet, men egentlig ret sjovt. Og der er jo utrolig mange mennesker nede i kælderen. Jeg tror, jeg må finde nogle gode historier hernede.